Modtager din virksomhed mange fakturaer. Papir- og PDF-fakturaer medfører øgede omkostninger i fakturagodkendelsen. Det er på tide at effektivisere denne proces og begynde at modtage e-fakturaer. Opsætningen er enkel, og du er klar i løbet af en dag eller to. Som modtager af fakturaer vil man ofte opleve, at man ikke kan finde ud af, hvem der har bestilt varerne. Leverandøren har glemt at angive købers reference og indkøbsordrenummeret. Bogholderiet er nu nødt til at kontakte leverandøren. Leverandøren ved heller ikke, hvem der bestilte varerne. Lyder det bekendt? Minimum 25% af alle kreditorfakturer mangler informationer, som er nødvendige for at modtager kan håndtere dem effektivt. Dette medfører, at tusindvis af arbejdstimer bliver anvendt på ineffektiv fakturahåndtering. Lad mig introducere Officient, hvor hver enkelt faktura er automatisk kontrolleret for alle nødvendige informationer, og hvor fakturaer, som mangler informationer, sendes tilbage til leverandøren for berigelse allerede inden du modtager dem. Officient sparer tid og penge ved at eliminere unødvendige fakturaproblemer. Officient tilbyder også automatisk leverandøraktivering, track and trace på alle transaktioner og kan integreres med alle ERP- og økonomisystemer. Kontakt os og bliv inspireret.